husker tydeligt den gang han stillede op til sin første folketingsvalg. Så får vi hende med igen, min søde dukkebarn Annemette. Husk at like alle mine film ude på YouTube med mit dukkebarn Annemette helt op på 1 million like. Og også gør det ved Dianas. Så får vi hende med. Og I må endelig også huske at like min nabo Dianas film med hendes dukkebarn Pia. Så vil hun blive rigtig glad, hvis I gør det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Der vil jeg sige, at jeg troede stadigvæk på, at jeg havde en chance for at blive valgt. Så sidst i 11, hvor jeg var rigtig, rigtig tæt på at komme ind. Ikke? Og det er også derfor, jeg siger, jeg var ikke klar i 98, jeg var ikke klar i det. Nu skal vi til Campus Lyngby, Danmarks Tekniske Universitet, og debattere. Allerede fra barnsben, trakillen, ja, ladbis, ja, med politik. Det ved jeg bare stangværdigt for en 12-årig knækkerand rundt og bære, men det var jeg. Ja, det allerførste, jeg kan huske med politik, det var faktisk, jeg tror, det var ved folketingsvalget i 1986 eller 87, hvor jeg sagde til mor, jeg synes, vi skal stemme på de grønne, fordi det er en pæn farve. Og det har udviklet mig et stykke vej siden den gang. Vi glæder os rigtig meget til en god debat. Kort tid efter, at Dansk Folkeparti i 1995 blev stiftet, valgte Kenneth Kristensen Berth at træde ind i den politiske manege. Der er nogen her, der ikke ved, hvad Dansk Folkepartis udviklingspolitik går ud på. Så for mig at se, så var der for meget bøvl, at man står brød ud og stiftede Dansk Folkeparti. Der synes jeg, at det virkede som om, at det var et seriøst projekt, som handlede om spændende. At få politik og skabe resultater, og ikke bare at være imod og være kontrær.